Velkommen til anden udsendelse fra Vesterbrogade 10, hvor Viborg Blues og Musikforening afholder Blues Jam Viborg. Nu sidder vi backstage her i den gamle palet, smukke, smukke lokaler, og jeg har lige fået lov at låne dig, Kim Lynggaard, tidligere formand for Viborg Bluesforening. Ja. Og vi sidder i smukke, smukke lokaler, og der er et arrangement herinde, som løber stablen om lidt. Det vender vi tilbage til. Ja. Men vil du først lige fortælle lidt om Viborg Bluesforening? Ja, jeg vil lige starte med at sige, at du kaldte det gamle paletten. Det må vi ikke kalde det, okay. Fordi at det her det er jo et andet sted. Det bliver kaldt Vesterbrogade 10 af de aktører, som bruger stedet nu. Men det er jo et tidligere spillested, og endnu længere tilbage har det været en gammel biograf, så det er jo lokaler, der sådan er indrettet til at skulle kunne mørklægges. Og diskotek endnu tidligere? Ja, og diskotek har der også været der. Men Viborg Blues og Musikforening, de holder et arrangement her søndag i dag, som er det, vi kalder en blues jam, hvor musikere fra hele Jylland, de kommer til Viborg, for at spille sammen med en professionel guitarist, der hedder Uffe Steen. Og det er jo altid sådan lidt nervepirrende, sådan om hvor mange der kommer. Men altså, det ser positivt ud, og sådan noget, det var der jo sidste gang, vi holdt sådan noget blues jam her. Sådan, altså, musikerne, de vil gerne ud og lege med hinanden, og sådan noget, så det er fedt. Ja, for I ligger det en søndag eftermiddag. Når man sådan hører blues, så tænker man måske mere sådan på sådan ja, lidt scener, og lidt rødvin, og tidligere lidt cigaretrød, og sådan, det må man tage udenfor, men altså det ja, er sådan. Ja, men altså, nogle af de musikere, sådan, som kommer i dag, de har måske sådan øjnene hængende lidt nede, okay. Fordi de har været ude at spille i går, ikke også? Og den professionelle jamvært, som vi har hyret, han har jo også hans hovedindkomst sådan fredag og lørdag. Så derfor holder vi det søndag, ikke? Også ikke en eftermiddag og sådan noget, fordi så kan folk også nå at komme helt ned fra Sønderjylland eller Aalborg eller Djursland eller sådan, og så kan de nå at komme herned og stadigvæk komme hjem til aftensmaden og sådan noget. Og vi viborgenserne kunne sove rigtig længe og tage rundstykket i hånden på vej. Ja, det kan de også. Ja, det kan de også. Nu siger du, det er ikke første gang, I afholder det her. Hvor tit har I haft sådan nogle søndagsarrangementer? Jamen altså, Bluesforeningen, de afholder to bluesjam om året. Så det bliver en her i efterårs også med en, der hedder Steen Frederiksen, men to gange om året. Og det plejer at være et tilløbsstykke, sådan, og det tror jeg også, det bliver i dag. Og fortæl lidt mere om det for os almindelige, som ikke har den der musiske erfaring, som du siger. Man kan komme, er man tilmeldt på forhånd? Hvordan foregår det? Man er faktisk ikke tilmeldt på forhånd, sådan, fordi at vi har ude i døren, sådan, der har vi sådan en liste, hvor musikerne de kan skrive sig på, hvad de hedder, og hvilket instrument de spiller på, om de synger eller, eller hvad. Publikum, de betaler skaldede 30 kroner for at komme ind, så det er billigt. Og det er altså mange af de musikere, der kommer, de er virkelig dygtige, sådan, så man kan faktisk komme til en god koncert for få penge. Og det fede ved det, det er jo også, man ved aldrig, hvad der sker. Nej, nej, nej. Fordi der er jo ikke aftalt noget på forhånd, sådan, hvilke numre man skal spille, og sådan, det er ikke noget med, sådan, at så er der tre, der har øvet det der nummer, så skal de op og præsentere det. Det hele, det sker op på scenen. Aftalerne sker op på scenen. Skal vi spille noget, og det skal gå i A, og det skal køre så og så mange akkorder og så mange takter og sådan noget. Så det hele, det sker deroppe. Man har sådan en ramme, der hedder bluesgenren, og så ved man sådan inden for det, det er her, vi arbejder. Så det er meget med sådan at have store ører og lytte til hinanden, sørge for at bakke hinanden op og trække sig selv tilbage, sådan når det er sådan, at der er nogen, der spiller solo. Det er ikke noget med sådan, det gælder ikke om at være hurtigst eller bedst. Det gælder om at være sammen om det her. Og få det flow til at køre. Ja, ja. Og hvad så, jamen, hvordan får man så aftalt, nu ved folk, der også kender dig, vi har også haft dig med her, og folk her i byen kender dig også. Hvordan gør man det der med, at jeg vil egentlig gerne med ind der, og så er der måske mange, der kan det samme, eller hvis du nu siger, du også sanger inde, eller sanger, altså hvordan får man så aftalt, at så skiftes vi, eller hvordan, er det den der jammester? Vi har den der liste der, og så siger man, at vi skal have en guitarist og en bassist og en trommeslager og måske en på saxofon også, ikke? Og så kan det være de fire, der kommer op. Og så
jeg kommer måske også til at hjælpe med sådan, hvem der sådan skal op og spille og sådan noget, så der ikke, så folk ikke, de bare ikke springer op på scenen. Så man bliver simpelthen indbudt, sådan, så bliver ens navn nævnt, så siger jeg, nu må du gerne komme op og spille med. Og det fungerer fint. Det fungerer fint. Men det var da også opstår noget netværk, altså hvis du så tænker, hold da op, jeg har lige manglet sådan en som dig. Og ja, det kan jeg love dig for, det gør jeg. Ja. Nu, jeg spiller selv sammen med en af bassisterne herinde, og har mig faktisk mødt til en bluesjam i Aarhus for mange år siden. Inden der sådan kom sådan noget rigtigt, vi var så mødte jeg ham dernede, og jeg har mødt masser af folk rundt omkring i Jylland til de steder, hvor jeg sådan det der omrejsende cirkus af bluesjammer, sådan de tager rundt, ikke også, ikke sådan, altså det, jeg har mødt masser af mennesker og fået masser af gode kontakter og sådan noget. Ja, for det skifter i sidste, det er ikke altid jer, der er værter her i Viborg. Nej, det kan være i Aarhus, det kan være i Silkeborg, det kan være i Fredericia, det kan være i Odense og ja. København og sådan noget. Jeg ja. Sågar også været i København, sådan noget. Det var meget sjovt. Ja, så man kommer sådan rundt og får set hinandens lokalitet. Hvor gammel er Viborg Blues og Musik? Jamen til næste år, så er det 10 års jubilæum. Okay. Ja. Og det skal vel også markeres? Det tænker jeg, men det er ude af mine hænder. Så ja, du har været formand i mange år. Ja, nu er jeg ikke formand for bestyrelsen længere, eller fører hun, eller forpersonen. Nu er du en af de frivillige kræfter, der... Ja, altså, nu er jeg blevet spurgt, om jeg har lyst til at komme herop i dag og hjælpe med det her. Det har jeg selvfølgelig sagt ja til, ikke også? Ikke? Men ellers sådan, så prøver jeg sådan at holde mig lidt tilbage. Sådan, så. Men prøv, du har andre ting, som du også beskæftiger.
skal sige et kæmpe bifald til vores dejlige trommeslager her. Det svingede simpelthen så ude dejligt. Vi skal have en anden trommeslager op, der hedder Jesper, har jeg hørt nogle rygter om. Hold da op. Sikkert talenter, I har her om Viborg. Thank you.
sky's been crying, tears roll down on my nose. Now the sky's crying, look at the tears. The tears rolling down the street. I looked out my window. The rain was falling down in the street. Til Camilla her. Hold da op. Hun skal have et ekstra bifald her. Been mistreated. Yeah, have you ever been mistreated? You know what I'm talking about. About falling like this with one woman. She had the nerve to put me out. I'm fighting like this for the one woman. She yells to you, I'm living a steel mill. I want 5 years for the one woman. She had a nerve to put me out. Thank you.
Se med i tredje udsendelse, hvor vi fortsætter snakken med Kim Lynggaard om Viborg Blues og Musikforening. Thank you.